Denne her video er til dig, som har problemer med dine følelser og har et problem i forhold til at have en voldsom sukkertrang eller bare overspisning i det hele taget. Du kan faktisk nyde dine følelser gennem din hjerne, og det er ret enkelt. Du skal simpelthen forestille sig, når du nu har lyst til det her mad, eller den her is, eller vingummi, eller lakridser, eller hvad det er, chokolade, så forestiller du dig simpelthen, at du spiser det her. Du tænker det. Du forestiller dig inde i din mund, at du tykker på det her, kan smage det. Så snyder du faktisk dine følelser. Og når du har gjort det her et stykke tid, så har du ikke lysten til at gå ned i butikken og købe det her, som du brænder allermest for at få til dine følelser. Du kan forestille dig at tage en citron i munden, og så kan du næsten fornemme, at din mund begynder at løbe i vand. Og det er faktisk det, du gør. Du snyder dine følelser igennem din hjerne. Du kan følge mig inde på Find din Powerwoman på Facebook, og så har jeg en side også, der hedder powerwomansite.wordpress.com, og der lægger jeg forskellige blogindlæg op. Det var bare det. Prøv det, og giv gerne feedback på det. Tak.